Hej og velkommen til det her yogaprogram, som virkelig styrker dit fundament, din kreativitet og dit selvværd. Med andre ord, det første, andet og tredje chakra eller energicenter, som går fra dit haleben og op til solar plexus. Men inden vi går i gang, så prøv lige at lægge dagen i dag fra dig. Alt hvad du har tænkt på og tænker på lige nu, prøv at lægge det til side til bagefter. Og tag en dyb vejrtrækning. Og så er vi klar til at komme op på alle 4. Så du har dine hænder lige nede under skuldrene, knæene lige nede under hofterne. Og i den første øvelse her, der skal du runde og sveje ryggen. Og når du svejer, så trækker du vejret ind. Når du runder, så puster du ud igen. Så træk vejret ind. Og ud. Og virkelig få bevægelse i kroppen. Smidighed ind i ryggen. Og du pisker den her spinalvæske rundt i ryggen. Livsenergien og ungdommens kilde drøner rundt i kroppen her med hjælp af din rygsøjle, som holder sig smidig, så du kan leve et smidigt liv. Men virkelig kom helt ud i hjørnerne, sveje rigtig godt, kig op og kig ned på navlen, når du runder. Og sørg for at trække vejret godt ind, når du svejer. Prøv lige at holde den her et øjeblik. Svej og hold. Pust ud og hold igen. Pust ud alt, hvad du kan. Og så afslutter vi den her øvelse med lige at komme ned i barnets stilling. Panden i gulvet. Hænderne ned til fødderne og runde godt i ryggen. Tag en dyb vejrtrækning. Kom op og ned på ryggen, og så skal vi have gang i broen, så du sætter hælene lige bag ved numsen. Og så prøver du at se, om ikke du kan få fat i dine ankler. Og hvis ikke du kan, så kan du måske få fat i bukserne. Eller du kan lægge dine hænder ned ved siden af kroppen. Og så løfter du bækkenet op mod loftet, mens du trækker vejret ind. Og så sænker du numsen igen på en udånding. Og prøv virkelig at se, om ikke du kan mærke alle ryghvirvlerne hele vejen ned for halebenet og hele vejen op til nakken. Og på den her måde får vi fat i alle de 3 chakraer, men også hele vejen op til nakken, faktisk forbi hjertet og op til halsen. Så du styrker ikke mindst styrker du din ryg, og du kan måske mærke, at det strækker lidt på forsiden af lårene, og du får strammet lidt op i ballerne, men ellers så styrker du din kreativitet, din seksualitet, dit personlige helbred, og du får cirkuleret denne her spinalvæske endnu en gang hele vejen rundt i kroppen. Og du får simpelthen også styrket din vilje til at føre, hvad du nu har lyst til, ud i livet. Tag en indånding og løft bækkenet op mod loftet her en sidste gang. Flet hænderne ned under ballerne og kom lidt højere op, sammen skulderbladene og hold den et øjeblik heroppe og have bare normal vejrtrækning. Så ruller du stille og roligt ned, hvirvel for hvirvel. Træk knæene op til panden og lige rundt en gang i ryggen. Og rul lidt fra side til side, hen over lænden, hen over ryggen. Og fordel alle effekterne af den her
gode øvelse. Du skal op på dine fødder. Jeg fik vist ikke sagt, at broen er virkelig god til at styrke din lænd, og den aktiverer dine nyrer, så det her affaldssystem fungerer i vores krop. Den kommer op på fødderne og sæt hælene sammen, ned i knæene ud til siderne og hænderne eller fingerspidserne i gulvet. Og så strækker du benene på en indånding og puster ud, når du kommer ned igen. Så du bøjer og strækker din lår. Knæ hedder det. Og når du kommer op, trækker du vejret ind, puster ud, når du kommer ned. Det her det er en virkelig god øvelse, der styrker dine lår og dine baller. Og udover det, så balancerer den dine hormoner. Og jeg er rigtig glad for den i forhold til det her med at få balanceret hormonerne i den periode af livet, hvor jeg er, nemlig i overgangsalderen. Og så kan man lige samtidig få trænet lårbasserne og ballerne. Træk vejret ind og ud. Ind og ud. Og fortsæt lidt endnu. Så du både styrker dine lår, og du strækker bagpå på haserne. Bliv oppe med strakte ben et øjeblik, lad hovedet hænge, og sæt hælene i gulvet, hoftebreddes afstand. Og lige hæng her et øjeblik, og stræk godt på bagsiden, lad hovedet hænge, slap af i nakken, og træk vejret. Kom ned igen og sidde i skrædderstilling. Sæt dig godt til rette og sid lige et øjeblik og mærk alle de gode virkninger fra dagens program. Træk vejret. Mærk efter i kroppen. Slap af i kroppen og begynd at tænke på at komme tilbage igen til rummet, du er i. Måske sidder du i haven ligesom mig, og mærk rummet omkring dig. Gnid hænderne mod hinanden og sæt dem i bedestilling. May the long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on. Buk for dig selv, tak dig selv, hvor du var med i dag. Sæt hænderne mod panden, mod hjertet. Namaste.